Mine damer og herrer, vi flyver med en bil. Det er ikke hver dag, bortset fra i dag, fordi det er lige sket. Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. Vi spiller BeamNG Drive. Vi tager altid rigtig godt imod de her videoer med likes og kommentarer, så jeg tænkte, det var tid til en ny. Og i dag, der gør vi det lidt specielt, fordi at jeg plejer jo at tage nogle af jeres kommentarer fra forrige video, hvor I kommer med forslag til, hvad vi skal lave i næste video. Men den her gang, der har jeg tænkt mig at tage endnu flere af jeres kommentarer, end jeg normalt gør. Så den her video bliver stort set kun jeres forslag. Og det første forslag, det var, at vi skulle prøve at tage 5 biler, og så skulle vi køre dem over med det tungeste køretøj i hele spillet. Og hvis nogen skulle være i tvivl, så er det her det tungeste køretøj i spillet. Det tror jeg i hvert fald, det er sådan, det ser ret tungt ud. Jeg tror ikke, vi har smadret 5 biler på en gang med den her. Så det her er så første gang. Det bliver spændende. Jeg gætter på, at de bliver flade, men det kan da godt være, at jeg bare er helt forkert på den. Det tror jeg godt nok ikke, jeg er. Vi har god erfaring med den her gule ting. Altså, den er god til ødelægge ting. Og det er jo det, vi søger. Rammer vi rigtigt? Nu skal jeg lige være sikker. Og så sker det. Sådan der. Farvel biler. Nu har vi ligesom en bil med åbent tag, så vi kan sidde og få vinden i ansigtet, når vi kører i solskin. Det er bare dejligt jo. Så er der også nogle stykker af jer, der har spurgt, om jeg ikke kan forsøge at ødelægge den her kæmpe gule ting. Og det har jeg faktisk gjort i en video, hvor vi kørte den ud over et meget stort bjerg. Og den gik i stykker, men vi har kun gjort det én gang. Så nu skal vi ødelægge den igen, og det er et godt forslag, jeg har fundet frem, som siger, at vi skal prøve at lade en gul ting stå på jorden, og så 100 meter over den, så spawner vi en ny, som så falder ned på den her. Og det lød så sindssygt, at det er vi nødt til at gøre. Så yay. Spørgsmålet er bare, hvordan vi får den her 100 meter op i luften, men jeg har svaret, fordi i det her spil kan man gøre alt muligt, og man kan også gøre det, der hedder omvendt tyngdekraft, sådan så bilen faktisk falder opad. Spørg mig ikke, hvorfor. Det er bare, fordi det er super sejt, at man kan det, tror jeg. Okay. Så der. Og så direkte ned under den, hvor den stod før, der sætter vi så en ny. Og hvis jeg har regnet rigtigt, eller kigget rigtigt, burde jeg nok sige, så burde den stå lige nøjagtigt ned under. Måske ikke helt, men jeg er ret sikker på, at vi rammer den på en eller anden måde alligevel. Okay, så er I klar? 3, 2, 1. Fald. Den kommer flyvende med en høj fart. Det er det, vi søger jo. Den falder endda på hovedet. Det kan vi ikke gøre noget ved. Sådan er det jo. Oj! Oha. Se delene, de flyver, der er en kasse. Hej kasse, jeg ved ikke lige hvad det er. Det var da sådan okay brutalt, hvis I spørger mig. Prøv at se det, mand. Jeg tror faktisk, det her er det største vrag, vi nogensinde har lavet. Det bliver ikke meget bedre end det her. Det er simpelthen det bedste ved spillet. Det siger jeg nok i hver eneste video. Men det er at ødelægge de her ting. Og se, der er endda ild i hjulet. Hvorfor er det lige hjulet, der brænder, det ved jeg ikke. Så var der også en af jer, der foreslog, at vi skulle tage et fly, og så flyve ind i den her, og se om vi kan smadre den. Vi må forsøge. Så vi suser lige herover hurtigt. Og så laver vi vores fly her. Jeg håber, at vi har afstand nok til at lette ordentligt. Okay, vi tager vores gamle fly her. Det har vi også brugt i forrige video. Det var I helt vilde med. Det tror jeg også jeg, og nu står jeg den forkerte vej, det er rigtig smart. Vi drejer lige skuden. Og vingen, den har det helt perfekt. Hvordan bremser man? Okay, vi sætter os lige her, og så sætter vi speederen i bund. Slap af fly. Der er styr på det. Kan jeg lette uden at crashe, det vil være super nice. Sådan der, yes, og bilen er der, nu skal jeg ikke ramme træet. Pas på, jeg kan ikke nå at tage det her i slow motion, fordi så styrer jeg bare forkert. Og bum! Okay, vi fik den rent faktisk sådan skubbet lidt, så den kører. Men andet end det, så er der jo ikke sådan, der er ikke rigtig sket noget med den. Altså flyet er, jeg ved ikke lige, altså det har det måske ikke så godt. Men bilen her, den har det sgu meget godt. Den er sådan der, var der nogen, der killede mig? Der er lige trappen her, men det er så også det eneste. Nu er vi nok færdige med den gule ting for den her video, men flyet har vi stadigvæk mange ting at lave med, så jeg hopper lige ind i en anden bane, hvor vi kan lege med flyet. Så er vi i de perfekte omgivelser til at lege med vores fly. Vi er faktisk på en kæmpe stor ø. Den er ret stor. Og flyet er hernede. Og en af jer foreslog, at vi med flyet skulle se, om det kunne flyve uden propeller. Og det synes jeg er en interessant test. Så det skal vi lige teste. Vi river bare lige den der af. Sådan. Og også den anden. Hvis vi kan. Sådan der. Helt perfekt. Yes. Skal lige have dig drejet en gang, fly. Sådan der. Så nu sætter jeg speederen i bund, og så ser vi, hvad der sker.
Det ser ikke ud som om, at vi kommer fremad. Gav vide. Hvorfor? Ej, okay. Nu, helt seriøst, ikke? Jeg tror mere, han mente, at vi skulle se, om vi kunne flyve med flyet uden propeller. I den forstand, at vi kunne tage flyet op i luften, og så bare falde og se, om vi kan styre det. Så nu tager vi lige negativ tyngdekraft igen, bare lige et øjeblik. Og får flyet til at, kan man kalde det her lette, propellerne de flyver med. Det er meget sejt. Okay, så tyngdekraften er negativ lige nu, hvilket betyder, at flyet falder opad. Og så lad os smutte hen til det der. Og så tager vi normal tyngdekraft igen, og håber på det bedste. Så det jeg gør nu, det er, at jeg flyver faktisk helt normalt. Med, altså jeg styrer normalt. Jeg har bare ikke noget fremdrift, så vi er nødt til at glide langsomt ned. Og nu er udfordringen så, at vi skal lave en nødlanding. Det er bare lidt svært, fordi jeg er sådan i forvejen ikke særlig god til at flyve det her fly med fremdrift. Så lad os se, hvordan det går uden. Jeg tager lige hjulene op. Og så skal vi lige finde landingsbanen. Den er derovre. Jeg falder lige lovlig hurtigt. Altså vores ultimative opgave er at sætte det her fly sikkert ned på jorden. Landingsbanen er derude til venstre, kan vi se. Vi har, altså problemet er, at vi kan ikke bremse. Det kunne jeg måske godt bruge, for vi kommer rimelig hurtigt ned her. Okay, vi tager lige hjulene ud igen. Næsten 300 km i timen ved landingen af sådan her fly. Det er helt fint. Det er det bare overhovedet ikke. Stille og roligt. Går det? Vi tager lige flaps ned. Åh nej. Okay. Er det bare mig, eller er vi overlevet? Jeg tror rent faktisk, vi overlevede det her. Eller det er måske lige tidligt nok at sige. Sådan der. Ha! Se, vi sidder herinde. Altså, der er ikke sket os noget. Flyet er... Det har lige lavet en Titanic der knækket over. Men det synes jeg var en god test. Jeg kunne faktisk godt tænke mig at se, om jeg rent faktisk kan lande på den her ø. Det er jo en sådan lidt tricky landingsbane, fordi den er mellem nogle træer og lige ud til vandet. Og hvis man rammer ned for tidligt, så ryger man ind i nærmest en bakke der. Jeg tror på det. Det skal nok lykkes, så vi flyver lige ud over vandet her. Og så vender vi skuden. Nærmest helt op på 90 graders drejning her. Det er ganske fornuftigt. Okay, landingsbanen er derovre. Vi skal måske lige lade være med at dreje så meget. Jeg sætter lige farten ned. Nede i venstre hjørne, der kan vi se farten. Vi flyver cirka 330. Jeg tror, at den anbefalede hastighed, når man lander med det her fly, er sådan 170 eller et eller andet. Og vi har ikke nogen bremser, så vi skal automatisk ned i fart ved bare at slukke motoren. Vi tager flaps ud. Hvis nogen ikke ved, hvad flaps er, så er det dem, der kører ned bag på vingerne nu. Hvis I kan se det. Det er sådan nogle, man bruger til at lette og lande med fly. Jeg siger en masse mærkelige ting nu. Okay, landingshjulene, det glemte jeg helt. Vi har alt for meget fart på. 250, det er meget mere end de 170, som er anbefalet. Der, så skal vi bare bremse. Det ser fornuftigt ud. Det ser faktisk helt fint ud. Wow. Hvad siger I så? Et styks flylanding. Så laver vi bare lige den her. Vi er nødt til det. Det var så sjovt sidst. Sådan ind i propellen med os. Et styks udlagt bil. Og vi tager sgu også lige den anden propel. Flyet skal ikke tro, at det kan slippe afsted med at have propeller på sig. Og vi bliver stille og roligt flyet i stykker. Ej. Det er den sgu ikke så glad for, bilen. Ej, den ser faktisk ret trist ud. Det var synd. Flyet, det ser heller ikke så glad ud. Det har også lige mistet ansigtet. Det er jo aldrig sjovt. Så er vi inde på en lidt større landingsbane, fordi vi har fået nogle flere forslag med flyet. Og en af dem, det er, at vi skal forsøge at have et fly. Nej, ikke et fly. Vi skal have en bil oven på flyet og se, om vi kan flyve. Og det er et forsøg værd. Og vi tager så den her, fordi hjulene, de er sådan store og klæbrige. Det er en mærkelig betegnelse. Så jeg tror, at den kan stå fint fast på flyet. Udfordringen bliver jo også, at vi skal have bilen til at stå. Hov. Udfordringen bliver, at vi skal have bilen til at stå, ja, slap af, på flyet. Med helst hjulene, de skal have kontakt med flyet. Og så trækker vi håndbremsen, sådan så bilen den står stille. Det tror jeg er vores bedste bud. Det går ikke så godt det her. Det er også lidt svært at få den til at vende ordentligt. Ej, det går slet ikke. Det gik helt galt. Vi tager den forfra. Op med dig. Og så flyver vi lige herhen. Slap af, bil. Den er sådan lidt opgivet lige nu, men det kan jeg da godt forstå. Den skal ud på en flyvetur, det er ikke tit bil, der flyver jo. Vil du stå der? Det vil du så ikke. Eller hvad? Nej, nu får flyet også overvægt. Vent der lige. Sådan, og så står du stille der. Stå stille, når jeg siger det. Nu har vi trukket håndbremsen. Det var da okay godt. Jeg tror egentlig, håndbremsen er lidt ligegyldig, fordi hjulene har alligevel ikke kontakt med flyet. Okay, bilen den er lige nu ved at
bakke af sig selv. Det er nok på grund af overvægten på flyet. Okay, vi sætter bare speederen lidt i bund. Vi er nødt til at tage det sådan roligt i begyndelsen, tror jeg. Og så måske lidt mere op i fart. Ja, nu skal bilen bare lade være med at falde af, så bliver jeg glad. Oj! Så. Og så har vi 176 km i timen. 190. Og nu letter vi. Cadillac. Vi flyver. Mine damer og herrer, vi flyver med en bil. Det er ikke hver dag. Bortset fra i dag, fordi det er lige sket. Ej, hvor er det smukt, og vi tager hjulene op. Jeg troede rent faktisk, at det ville blive en større udfordring, fordi sådan en bil, den vejer jo også ret meget, ikke? Men så igen, flyet, det vejer også sindssygt meget, så det skal jeg sgu nok kunne klare et par ekstra kilo. Kan vi så også dreje, uden der sker noget? Selvfølgelig kan vi det. Så den er faktisk plantet ret solidt på flyet. Og det betyder nok også, at vi kan lande. Skal vi lige lande? Det skal vi da. Det er måske ikke lige den bedste vinkel, men ej, okay, landingsbanen er så lang, så det går nok. Flaps ned. Og landingshjulene også. Det er vel egentlig lidt misvisende at kalde det landingshjul, fordi man bruger dem jo også, når man letter, ikke? Vi kalder det bare hjul. Okay, sådan der. Det ser fornuftigt ud. Det ser faktisk rigtig fornuftigt ud. Der kommer noget mærkeligt røg, men det må man jo leve med. Lige så stille og roligt. Ej, hvor er det smukt. Der. Ej, vi har lige ramt en gang for meget. Sådan. Perfekt. Så smuk landing. Altså, næsten kun 10 fejl. Vi letter lige igen. For vi skal også lige prøve at flyve på hovedet. Og det sagde jeg overhovedet ikke, fordi jeg vidste, vi ikke havde nok afstand tilbage. Så vi ikke kunne nå at bremse. Okay, letter her. Og vi tager snuden op. Og også hjulene. Det ser fuldstændig latterligt ud, det her. Men det er også smart. Altså, fordi hvis nu man skal på ferie til Lanzarote eller et eller andet, og man tænker, ah, hvor er det ærgerligt, vi ikke kan få bilen med, så bestiller I bare en billet i mit flyselskab. Fordi her kan man sagtens få sin bil med. Og så når man ankommer til sin destination, så behøver man ikke at leje en bil eller bruge tid på at bestille en taxa. Så bruger man bare sin egen. Det er skidesmart. Så kører vi lige i luften, som man jo normalt vil gøre. Det ser jo overhovedet ikke mærkeligt ud. Vi er nu klar til at foretage en utrolig farlig manøvre, men det skal nok gå. Vi vender på hovedet lige om lidt, og hvis bilen så lader være med at falde ned, så er det heksemagi. Hvad sker der? Forhjulene har sat sig fast. Hvorfor har de det? Ryg nu af, bil. Du er ikke velkommen på vores fly mere. Det var ikke lige, hvad jeg havde ventet. Bilen, den er sådan der. Nej, jeg vil ikke af. Sådan. Så kan du lære det. Og der flyver bilen. Og vi når ikke at vende om. Jeg kan overhovedet ikke styre kameraet i den her. No! No! Åh! Oh! Oh, det var lige før vi nåede op. Hvor bilen? Man kan faktisk ikke genkende den mere. Det eneste der tyder på, at det er en bil, det er, at der er nogle hjul. Der er også et hjul. Farvel hjul. Ha' det godt. Der var også en af jer, der fik den gode idé, at vi skulle flyve to fly ind i hinanden. Jeg tror ikke, jeg kan flyve to fly ind i hinanden, fordi jeg kan kun styre et af gangen. Eller det kan jeg knap nok, vel? Så to, det ville slet ikke gå. Men hvis vi kører dem lige ind i hinanden, bare på landingsbanen, så kan det nok godt lade sig gøre. Så vi sætter speederen i bund i det her fly. Og speederen i bund i det her fly. Og den her bil, den skal overhovedet ikke være her. Sådan. Den drejer vi lidt der. Jeg kan ikke styre det her fly. Hvorfor kan jeg ikke det? Nu kan jeg ikke styre nogen af bilerne. Flyene hedder det. Jeg ved ikke lige. Hej hej. Den tror jeg lige, vi tager om. Jeg kan overhovedet ikke styre flyet lige nu. Vi tager den her op i fart. Og det gør vi også med den her. Hvis nu vi kan få dem til at ramme lige med snuderne ind i hinanden. Det vil være sygt. Det tror jeg dog ikke, jeg kan. Nu skal jeg også lige sigte efter den der. Hvordan bliver det her? Skal vi tage den i slow motion? Det skal vi da. Og de kysser der. Ej, hvor smukt. Der er ild. Det er altid godt, når der er ild i det her spil. Fordi det betyder, at man har gjort det rigtigt. Man har ødelagt tingene. Okay, så var der også en, der foreslog, at vi skulle tage fire biler ind i bilkanonen. Eller fire, det er bare sådan et godt tal. Så det er det antal, vi tager ind. Og det bliver måske ikke så nemt at passe fire biler ind. Fordi hvis vi skal stille dem lige på rad og række, så dur det ikke. Så vi løfter den her op. Yes. Og du kan så få lov til at stå der. Perfekt. Og så tager vi også en grøn en. Den kan så stå på den anden side. Herover, lige så fint. Du kommer herover. Ja, de går en lille smule i stykker her allerede, men det gør ikke noget. Så længe de er sådan nogenlunde intakte. Kom derover.
God bil. Og så til sidst, så tager vi en blå bil. Den kan få lov til at stå forrest, hvis jeg kan finde ud af at bakke den ind. Der. Du kommer til at stå her. Perfekt. Okay, så hæver vi kanonen til 45 grader. Sådan. Der. 3, 2, 1. Bummelum. Farvel. De er blevet til en kugle, eller er det bare mig? Der er nogle ting, der flyver rundt. Her har vi i hvert fald tre biler. Bare i en stor klump faktisk. Hænger de sammen? Lad os lige se, om vi kan skille dem ad. Ah, tæt på. Hvad med dig? Ja, de er skilt ad. Så det var faktisk en lille smule voldsomt. Der er en dør. Hej dør. Men vi har også en anden ting, vi skal affyret af kanonen. For det er nemlig et forslag, der hedder, at vi skal komme bussen ind i kanonen. Og jeg var faktisk en lille smule skeptisk, da jeg læste, for jeg tænkte, bussen den kan da ikke passe ind i den her kanon. Men selvfølgelig kan den det. Fordi kanonen den er gigastor jo. Okay, det var flot. Ind der, så ser vi, om bussen den går helt i stykker. Jeg kunne forestille mig, fordi den er jo ret lang, den her bus. Så den kunne jo godt blive til en harmonika. Nu må vi se. Okay, affyr. Nu. Nej, hvor sygt. Det er ligesom sådan et missil. Der skete jo overhovedet ikke noget med fronten, gjorde det? Det ved jeg ikke. Nu er den i hvert fald flad. Det er faktisk ret sygt. Nu burde vi næsten stille noget her, hvor den ramte jorden, og så se, om vi kan ødelægge det. Det gør vi lige. Ja, det gør jeg lige. Vi sætter sgu en campingvogn. Så har vi også fået en campingvogn med i videoen. Det er så vigtigt, at vi har det, synes jeg. Sådan der, du står der. Det ligner egentlig, at kanonen har fået vinduer. Gør det ikke det? Det synes jeg. Okay, så vi affyrer, og jeg håber, at vi rammer. Jeg har nogenlunde sat den der, hvor bussen ramte før. Så, yes. Okay, go. Den kommer mærkeligt ud. Skal vi tage slow motion? Selvfølgelig skal vi det. Det kunne ikke have været meget bedre, faktisk. Op i fart igen. Campingvognen, den er i hvert fald i stykker. Bussen, jeg vil vide med, den stadig kan køre, fordi vi har ikke en enkelt gang ødelagt den nok, til den ikke kunne køre. Så vi skal lige tippe den op her. Der, og så sætter vi ellers bare speederen i bund, og så kører vi ud og henter nogle flere børn. Jeg vil for god ordens skyld lige afslutte videoen her med at køre flyet ned af dødstrappen. Snydt! Vi flyver ned. Nej, okay. Det var faktisk meningen, at jeg skulle overleve der. Men så igen, jeg tror ikke, det gør noget, at jeg kom til at ødelægge flyet. Det er trods alt det, der er det sjove ved spillet jo. Jeg håber, at I kunne lide det her, hvor jeg tog endnu flere af jeres forslag, end jeg plejer. Det er ikke sikkert, at jeg tager lige så mange næste gang, fordi det bliver sådan lidt hektisk. Men alligevel, så synes jeg, det var meget sjovt. Husk at smide like, hvis I vil se mere. Og så vil jeg ellers bare sige tusind tak, fordi I så med. Vi ses næste gang. Ha' en god dag. Ses.